Immanuel Kant finansierede sit studium ved at deltage i billiardturneringer. I billiardturneringer? Yes. Er din helt op på max, Jesper, egentlig? Ja. Okay. Der kan ikke komme højere. Hey! Hey. Hvad så? Hvad skal I snakke om i dag? Ja, det er lidt et... Det er hemmeligt. Ja, hemmeligt nemlig projekt. Består der unødig viden? Nej. Det gør det da ikke. Det er ikke noget, vi stjæler. Det er ikke noget, vi stjæler fra andre. Nej. Det er godt, vi snakker om. Er det sådan et rip-off show, I har gang i? Hvor I En bare siger, eftersmag kan aldrig være sød. Det er andres jokes. Fuck, jeg... Pæn goddag, Jesper. Hej Jacob. Jeg var ikke klar over, at jeg var to. Nå, nej. Jamen, jeg er også først lige startet nu. Nå, for satan. Det er bare i orden. Velkommen til. Tak skal du have. Vi er tilbage igen. Vi er tilbage i trygge rammer. Trygge, faste, vante rammer. Yep. Hej Astrid. Hej, Esther. Jespers roomie Esther kommer lige gående forbi. Vi har allerede mødt hende i det første program. Ja. Det er tid Og til tak for det, Esther. Tid til at møde hende igen. Jeg åbner lige med øl. Det synes jeg, du gør. Jeg har åbnet min taget forskud. Ja, det har du faktisk. Ja. Det er jo lidt en spændende dag, vi optager på. Det er jo en lørdag. Det er en lørdag aften. Det er den 10. Klokken det er den 10. Ja. Klokken den er 21.04 lige nu. 21.04. Ja. Ja. For det var der, vi kunne optage. Ej, for Så, jeg kommer lige til at lige at skubbe en podcast. Ja, det var ikke så godt. Det var der, vi kunne optage. Ja. Så det er det, vi gør. Yep. Ikke sandt? Jo. Jeg synes, vi skal starte, som vi plejer. Ja. Vi skal fejre noget. Vi skal fejre noget. Og i dag skal vi fejre en lidt atypisk ting. For det er faktisk kun sket en gang siden anglosaksisk tid, at en... Altså efter Wilhelm Erobreren. Sådan noget halløj, der går ud fra. Vi skal have noget ret i næste program, så lad os bare sige det. Ja. Der sker det, at Edvard den 8. Ja. Han abdikerer den engelske trone. Yep. Efter under et års regering. Regeringstid. Efter at have siddet på tronen. Ja, efter at have siddet på tronen. Må jeg hellere sige. Ja. Abdikerer han regeringstid. Ja, det gør man. Nej, det ved jeg ikke. Regering, det er jo meget med politik at gøre. Ja, men man regerer selvfølgelig et land. Ja, det er jo det, og det er jo, regeringen er jo altid dronningens regering, eller kongens regering. Jo, så i selvfølgelig, det der er jo dronning eller kongerunde. Ja. På engelsk hedder det Reign. Og det er jo Reign, undskyld. Og var det mig, der skulle engelsk lære? R-I-G-N. Shit. Jamen, vi excellerede jo engelsk, da vi var nede på dokken, da vi skulle adressere J.K. Rowling. Ja, så det gør ikke noget, vi taler fejl nu, fordi... Og siger for eksempel ting, som taler fejl, i stedet for at sige, taler fucking idiotisk. Nå, han abdikerer. Ja. Edvard den 8. abdikerer, og på tronen kommer i stedet for George den 6. Det vælger han i hvert fald det navn. Ja. Og ham kender vi jo faktisk. Gennem Colin Firth fra filmen. Kongens store tale. Yep. Fantastisk. Vinder en Oscar. Jeg kan ikke huske, om den... Gør den det? Ja. Er det for bedste film? Bedste hovedrolle? Ja, jeg tror faktisk, den vinder for bedste film. Kan du lige... Du sidder jo som sædvanlig med research-arbejde. Jo, jeg har skiftet kode til i dag. Ja, hvad er din kode nu? 6893. 6893. Nå, ja. Jeg skifter til igen til næste uge. Ja. Hvad var det? Det var... Ja, det var Oscar til kongens tale. I mellemtiden kan jeg jo sige, at der er tændsterinlys. Der er... Hvad er det for en plante, der er på bordet? Det er noget juletræenslagt. Det er noget juletræenslagt. Noget gran. Noget granværk. Vi er ude i. Der er en frugtskål med noget citron. Jamen, du kan liste lige så... Vi kan stadig høre dig. Altså, du behøver ikke at liste. Det er okay. Altså, det er okay bare at komme gående. Ja. Jamen, du er så lille og fin. Det er fint. Det er godt. Der er en frugtskål med... Er det 2 citroner og 2 pomeloer? Ja, og så lægger der noget hvidløg i også, hvis du har lyst til det. Nå, hvidløg? Okay. Nej, det er ikke lige... Er der ikke sådan rå hvidløg? Det vil du ikke have? Nej, altså det... Den er lidt spids, sådan en rå hvidløg. Hvornår skal hvidløg? Altså, hvor er du bedst til hvidløg? Er det hvidløgsbrød? Hvad er det retter? Ja, første gang jeg mødte hvidløg, det var faktisk et hvidløgsbrød. Det var hvidløgsbrød? Ja, det var det hvidløgsbrød. Okay. Jeg havde faktisk en lang periode. Det var også dengang, jeg ikke kunne lide pizza. Det var da jeg var mindre. Og nu tænker du sikkert, er det ikke mega racistisk at sætte alle pizzaer under et? Jo, men jeg er jo... Jeg kender dig jo, så jeg ved jo, at det er sådan, du er. Ja. Det er jo ikke noget nyt. Nej. Men der slog jeg simpelthen hvidløg og pizza under et. Det var hvidløg og pizza under et. Ja. Det er en vild generalisering, synes jeg. Det var måske fordi det lugtede meget hvidløg, når du selv fik pizza. Ja.
Ja. Men så så lærte jeg så også først at spise. Jeg tror først, at jeg lærte at spise pizza, og så lærte jeg at spise pizza. Det er jo så meget sagt. Ja, du valgte at spise pizza. Jeg valgte at spise pizza. Ligesom homoseksualitet. Man vælger selv. Men så lærte jeg at spise videre. Så lærte du at spise videre. Okay, nej, det er jeg glad for at høre. Ja. Jeg tror også, det var hvidløgsbrødet for mig. Ja. Det var første gang. Og det kom i en ret sen alder, synes jeg. Ja. Det er jo måske lidt ligesom ost, at det der med sådan stærk ost og sådan noget, det siger man jo som regel kommer lidt senere, når man har brændt sin smagsløg af. Lige præcis. Man skal have dem høvlet af enten. Hvis ikke man har røget, så er det alkohol i stedet for. Ja, eller whisky. Eller bare rigtig, rigtig stærk noget. Hvad siger du? Ja, nu siger jeg eller whisky, men det er jo alkohol. Det kan man argumentere for. Ja. Men hvad ved du? Ja, hvad ved jeg? Du er jo bare en spirende lille journalist. Som vi har konstateret flere gange, at vi tror jo tit, vi ved noget, som vi ikke rigtig ved. Ja. Så og vi kommer også til, jeg kan også afsløre, det bliver ikke lige så stort et segment, som det var sidste gang, men vi kommer igen til at lave rettelser, dementier-rettelser og gays. Helt sikkert. Det vil næsten komme hver gang, eller så må vi finde på et eller andet. Ja. Fordi der er altid noget undskyld for, et eller andet vi har glemt, eller noget vi har sagt forkert. Nej, havde den vundet den Oscar? Det har den nemlig, det var faktisk det lige det, jeg skulle sige. Den har vundet 4. Ja, bedste film? Bedste mandlige hovedrolle, eller hvad? Den har vundet bedste film. Ja. Bedste instruktør. Okay. Bedste mandlige hovedrolle. Ja, hvad er den sidste så? Det er bedste birolle, tror jeg. Bedste manuskript, du er helt ret. Nå, okay. Jeg kunne faktisk godt have givet en birolle til... Ja, til hvad han hedder. Speech. Ja, lige præcis. Der. Jeg kan ikke huske ham der også er Barbosa i... Nej, ikke Barbosa, undskyld. Nej, men Piratgud der i... Ja, i Pirates of the Caribbean. Han hedder Jeffrey Rush, selvfølgelig. Ja, klassisk. Han er dejlig mand fra Australien. Også ligesom han er i filmen forresten. Ja, faktisk. Spændende. Og ligesom, hvad han hedder, ham der spiller Wolverine. Hugh Jackman. Ja, Hugh Jackman. Ja, undskyld. Jeg ved ikke, hvorfor det er undskyld. Det er helt i orden. Jeg tror ikke, han hører det her, så det går nok. Ja, det er egentlig, vi skal fejre, eller sige tillykke til først Edward. Han fik sin elskede, hvilket var grunden til, at han abdikerede. Hun ikke noget med Simpson? Undskyld. Hun ikke noget med Simpson? Hun hed noget med Simpson. Hun hed selvfølgelig. Det skal da Jesper lige sidder og søger på research-iPad. Men hvis der er nogen, der undersøger, hvorfor Jesper gentager sig selv. Det er ikke sådan, at han... Hun hed selvfølgelig Wallis Simpson. Ja, Wallis Simpson. Også kaldet Wallis Duchess of Windsor. Jamen fik hun også titel? Det gjorde hun da. For han abdikerede kun tronen. Han havde stadig en titel af noget Prince of Wales eller et eller andet. Nu skal jeg lige se, hvad han blev. Nej, men bliver vel Duke eller sådan? Ja. Eller hertug, som det hedder på dansk. Der kan jeg faktisk bedre lide den danske titel hertug, vil jeg sige. Ja. Den lyder lidt mere majestætisk. Ja, det gør den vel egentlig. Der står ikke her, hvad han blev, men han blev konge af United Kingdom and the Dominions of the British Empire and Emperor of India. Ja. Det er fedt. Ja, Emperor of India. Det synes jeg er ret fedt at kunne være det. Et land så langt væk, bare fordi man har kolonier. Ja, men sådan er det jo. Det er sådan, det hænger sammen. Nå, tillykke til Edward. Ja, tillykke til Edward, og tillykke til George. Som jo rigtig gerne vil have den trone for Søren der. Det var ikke, fordi han stammede jo. Nej, det var jeg ked af at snakke offentligt. Heldigvis for det. Skal vi ikke break? Jo, lad os gøre det, og så laver vi nogle rettelser bagefter. Jeg tror, vi har kun en lige til at starte med. Nå, det kan så lige bagefter. Der kommer lige break her. Break. Jakob, vi skal rette noget i dag. Yep, igen. Det er, hvad kaldte du segmentet? Du kaldte det rettelser og gates? Ja, dementier, rettelser og gates. Dementier, rettelser og gates. Ja. Den hellige treenighed. Yep, simpelthen. Det vi skal rette først, det er, at der er en kvindelig lytter, jeg kan sige, det er min søster Augusta, der har meldt den her. Det er rigtigt. Ja. Det er okay, du er en af Jesper. Jeg havde glemt, hun hedder Augusta. Ja, det er godt, du siger det. Ja. Maximilian. Vi har fået meldt ind, at vi kommer til at sige i sidste program, at du kommer til at sige... Jeg kommer til at sige, jeg kan lige så godt sige, at det er mig, der laver en fejl her. Du kommer til at sige, at man også går i folkeskolen også er en del af Hogwarts. Lige præcis. Og jeg kommer vist også til at sige, at man er en mellem 6 og 8 år, tror jeg det er. Når man får det her brev, åbenbart, og bliver hentet af ham den fede, ham den fede kæmpe der. Han er lidt Hagrid kommer og henter dig på sin kost. Med sin kost. I sin motorcykel. Det er først senere. Det er motorcykel, er det ikke? Er det også i starten? Ja, det tror jeg. Okay.
Han henter dig. Han flyver eller kører. En mørk nat. Det er jo ikke en mørk nat kommer der en kæmpe stor mand og henter dig. Ja. Og han flyver eller kører dig ud til en meget, meget øde skur på en ø, hvor der er kun et skur og et fyrtårn, ikke? Jo. Men det gør han ikke som 8 eller 6 år. Det gør han faktisk allerede. Eller ikke allerede, men først. Der var Harry ikke lidt tidligere end de andre, eller er det bare mig, der husker forkert? Det ved jeg ikke. Det er derfor, jeg synes, han er en 8-6 år, for han er sådan en lille bitte gut. Ja. Den Radcliffe, han er jo mega nuttet der den starter. Helt vildt. Lille tyk kindet og det hele der. Ja. Han lignede jo mig som lille, bare med briller og et horn i panden. Eller ikke et horn, men et lyn i panden. Så siger du det. Jamen, jeg kunne sagtens spille Harry Potter. Du var måske hans dobbeltganger. Jeg var jo faktisk hans understudy. Det er der ikke mange, der ved. Nej. Men igennem hele serien... det passer ikke. Jeg kunne ikke spille med i de sidste 5 film, for der var jeg simpelthen blevet for fed. Men de første 2 film... Han er også usædvanligt spinkel, Daniel Radcliffe. Første 2 eller 3 film... Nej, det må jo så være 3 film. Var jeg hans understudy. Ja. For der havde han stadig valbefældet. Ja, det havde man. Ja, det er rigtigt. Ja, han var stadig sådan lige lidt... Det er først i 4'eren, hvor han sådan rigtig bliver et honk. Og så bliver han honk. Og hvem er det, der kommer ind i 4'eren også? Kan du huske det? Ja, det er Joe. Hvem? Ja, undskyld. Når du tænker... du tænker på Robert Pattinson. Ja, jeg tænker på Cedric. Ja, Cedric. Men det er også der, han møder... Eller det er der, man sådan rigtig bliver introduceret til Joe, som jo ender med at blive Harrys flirt. Hende der en asiatisk pige. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Hun er kommet med der. Jeg kan ikke huske, hun hedder Joe. Nå, der er nok en, der lægger mærke til nogle ting. Jeg ved det ikke. Ja, jo, det måske. Det finder vi ud af. Nå, vi fik egentlig aldrig sagt, hvornår man kom på Hogwarts. Det gør man som 11-årig. Ja. Så det er lige... Man får lige... I Danmark vil det så svare til omkring 5. klasse. Lige præcis. Så eller efter modenhed, selvfølgelig. Du kommer hjem fra skolen en dag. Du har lige haft en rigtig træls matematikteam. For det ja, eller naturteknik. Det er også lidt naturteknik, lige præcis. Din lærer, han har råbt lidt for meget i dag i forhold til, hvad han plejer. Men lavede et andet gakket eksperiment ude i skoven, fordi at læreren ikke rigtig kunne komme på andet. Nemlig. Eller også har man haft hjemkundskab, og så har man fandme ikke kunne få de kager til at hæve. Ja, lige præcis. Det drøjede jeg meget med, da jeg havde hjemkundskab. Det lort, du. Jeg drøjede meget med det, da jeg havde hjemkundskab. Er det rigtigt? Ja, det gør jeg faktisk. Ja, det er da ked af at høre. Og det værste af det hele er, at min mor er hjemkundskabslærer. Nej. Jo. Eller medkundskab, som det hedder i dag. Jo, ja, men vi bruger fagtermer her, og det er de gamle fagtermer, vi bruger. Ja. Madkundskab er lidt, jeg synes, det er et træls ord. Ja, men det er jo også fordi, at det giver jo heller ikke mening at kalde det hjemmekundskab, fordi det handler jo ikke så meget, altså det handler jo ikke om at gøre rent. Nej, jeg ved det godt. Jo, gør rent i køkkenet. Jeg ved det godt. Men nu siger vi hjemmekundskab. Din mor er hjemmekundskabslærer. Ja. Og du kunne ikke få det lort til at hæve? Nej, jeg kunne fandme ikke få det, sørme ikke få det til at hæve. Det var en gang, hvor vi skulle lave chokoladekage. Okay, hvad gør du så? Går du hjem til mor og siger, mor, hvad sker der? Hvad er det, jeg gør forkert? Kan vi arbejde sammen om en fremgangsmåde her? Hvad er det, jeg gør? Nej, du er ikke så fremmelig som nej, men jeg holdt det for mig selv. Okay. Jeg holdt skammen inde i mig. Altså du gik simpelthen og skammede dig? Ja. Frygtede du, at du ville... Nej, men det var ikke så meget med min mor at gøre. Det var bare fordi, jeg synes, det var irriterende, hvis man nu gerne vil imponere pigerne der i hjemmekundskab. Så det er bare lidt irriterende, at man ikke kan få den skide kage til at hæve. Ja. Det er jo lidt det, der er ens snit. Det er jo det, man kan modsat drengene i 9. som jo har knaller der. Det er rigtigt. Du har jo... Ja. Det er jo det, man kan i 5. klasse. Du kan jo ikke købe den på din knald. Du kan få en kage til at hæve. Og det er jo desperat at hænge kortet på baghjulet. Undskyld, men det er desperat i den alder. Også i den alder. Også i 5. klasse. Ja, også i 9. Også i 9. at gøre det. Ja, den er ikke så god. Nej. Altså nu har jeg aldrig haft en knald, så sej har jeg ikke været. Jeg har fundet ud af, jeg kender mine begrænsninger. Men jeg kan da godt se dit argument for, at i 5. klasse, så er det måske... Det er lidt det, man har. Det er det, man har. Det er at få en god... Nej, kage til hæve. Eller være god i sløjt eller idræt. Idræt, synes jeg. Okay, idræt. Der synes jeg, man kan... Jamen, jeg var aldrig... Altså, jeg har spillet... Som sagt, som vi jo allerede har rørt lidt ved... Hvis man kan sige det sådan vi har i podcasten. Ja. Så har vi jo adresseret vores sportskarriere. Ja. Ja, skal vi tage den igen? Fordi jeg ved ikke, om alle har forstået. Nej, du er tidligere... både fodbold- og badmintonspiller. Ja, og det er meget højt niveau. Ja, meget højt. Meget højt. Ja, B-rækken, kan jeg huske, ud af... Det er vel den 5. højeste i sådan noget. Ja. Nej, det ved jeg ikke. Det var B-rækken. Det var ikke særlig godt. Nej. Ja, det ved jeg ikke. Nej, men det er det ikke. Jeg har spillet badminton og fodbold ligesom dig. Ja. Og så har jeg svømmet.
Du svømmede også? Ja. Gud, det er jeg helt glemt. Ja. Det er derfor, du har den krop, du har. Ja, jeg har nemlig en guddommelig svømmerkrop. De kalder dig Michael Phelps nede i klubben endnu, ikke? Jo, men det er fordi, at han er næsten blind, ham træneren dernede. Så han kan ikke se det. Gud, jeg troede, han var god. Jeg har samme hårfarve som Michael Phelps. Ja. Tror jeg. Ja, det har du. Og hård grænse. Nej, jeg er lidt længere hår. I hvert fald lige nu. Ja, men det er stadig... Jeg kan ikke finde ud af, om jeg har lyst til at have det helt kort, mit hår. Jamen, ikke om vinteren. Lad være med at gøre det om vinteren. Jeg er lige blevet klippet i dag. Ja. Jeg fryser allerede. Er det rigtigt? Ja. Du skal ikke men bare lige lidt til siden. Ikke sådan helt sidecut, men bare lige, bare lige sådan, som min krøller stadig er der. Du går meget med cap, gør du ikke? Jo, altså, men det kommer også lidt an på, fordi hvis man har længere hår, så er det bare nemmere at gå med cap, fordi så skal man ikke bekymre sig om det. Lige præcis. Og mit hår er ikke sådan glat på den måde. Det krøller jo. Ja. Så det er mere sådan en måde for mig ikke at skal bekymre mig om mit hår. Det er jo et rent dovenskab. Du kan gå 2 veje, sådan som jeg ser det. Ja. Du kan klippe det der lidt af, klippe det lidt kortere, så du stadig har noget krøl, og du kan gå med din cap. Eller du kan farve dit hår helt pisscool, lyst, og så gå efter nudelhåret, ligesom Christoffer. Af Christian Antorini. Christian Antorini. Det er de 2 muligheder, du har for mig. Det er det, jeg ser, du har af muligheder. Hvorfor skulle du også leve Christian Antorini en lille? Om det hende og Christoffer har det samme hår. Nudelfar, eller nudelmor og nudelsøn. Det er faktisk skræmmende rigtigt. Ja. Det er rigtigt. Det er de 2 veje. Mener du seriøst, det er de 2 veje, jeg har? Jeg kan ikke... Jamen, så kan du gå den tredje skaldet, men det er bare pis. Ja, der vil jeg så til gengæld godt give dig det der med årstiden. Det er kun noget, man gør om sommeren, og man gør det ikke engang om sommeren. Nej, Minder man en idiot? Nej. Nej, skaldet mennesker kan ikke gøre for det. Min far skaldede. Jeg trækker alt tilbage. Ja. Jeg har allerede nu noget til rettelse og dementier næste gang. Ja, tak. Jeg bliver sikkert også skaldet. Hvorfor skulle du gøre det? Jamen, alle mændene på min fars side er skaldet. Og min morfar, han er også lidt, men han har ikke været skaldet altid. Okay. Jeg føler bare, at jeg har alle mine gener imod mig, hvad det angår. Jamen, det ved jeg ikke. Alt i min genpulje, den skriger, du bliver skaldet. Okay. Men til gengæld har jeg sindssygt tykt hår, og jeg ved ikke, om det har noget med det at gøre. Jeg tror ikke, du bliver... hvordan har du det med at gro skæg? Altså, det er ikke sådan... Det går ikke så hurtigt? Eller? Nej. Så tror jeg nemlig, at du beholder det hår længere. Jeg har fundet på, hvad det... Jeg har observeret nogle ting. Ja. Jeg har observeret folk, som har tykt hår, har som regel svært ved at få skæg. Jamen, det er måske rigtigt. Siger jeg, som egentlig har lidt skæg her, og har tykt hår. Men jamen, du skruer mest skæg ned nu, altså dit skæg er typisk ned, underskæg. Ja. Jeg kan ikke komme så højt op på kinderen, og mit overskæg er så lyst, at man ikke kan se, det er der. Der er noget her, du vil gerne mærke, hvis det er. Nej, det er fint. Der er noget her. Jeg har kigget meget på det. Tak. Sød. Folk, som har rigtig nemt ved at få skæg, har som regel ikke ret meget hår på hovedet. Skaldede mænd har ofte skæg. Jeg tror kun, det gælder sådan ariske mennesker. Okay. Det tror jeg, du er nødt til at uddybe, kan jeg mærke. Du mener simpelthen... Der er bare noget med varme og himmelstrøg og skæg og hår. En asiat eller en latino, som har skæg, og ikke noget hår på hovedet. Jamen, jeg siger, at der er noget med varme og himmelstrøg og skæg. Det siger du? Ja. Okay. Og jeg bliver garanteret sagsøgt. Jamen, det vil ikke være første gang, vi bliver sagsøgt. Nej. Så ja. Det er bare den observation, jeg har gjort. Okay, hvis vi bliver sagsøgt. Nej. Jamen, det er jo mig, der kommer til at tage den alligevel. Nej, det er rigtigt. Det er der tager shitstormen. Det skal du slet ikke tænke på. Jeg skal nok tage de der slagsmål i pressen og i presselogen. Jamen, jeg vil gerne ind til presselogen og kæmpe min sag. Og det må du også gerne, fordi du taler meget bedre for den, end jeg kan. Nej, det ved jeg ikke, men jeg føler, altså, det er bare, jeg sidder der med Twitter, når presselogen er der. Godt at høre. Så finder jeg bare ud af, at det er genudsendelsen. Så det så du så bare Twitter ind til genudsendelsen. Hvorfor fanden er det aldrig min, de tager? Det er som at være millionær, når de genudsender den. Ja. Men er lige ved at sende den der skide sms. Lige præcis. Jeg skal fucking være hurtigt i dag. Nå, okay. Ja. Nej. Det var jeg heller ikke. Jeg kan altså virkelig godt være med i hvem millionær. Ja, det kunne være ret sjovt at prøve. Prøv at tænke at møde Hans Pilgaard. Men er det stadig ham, der er vært? Ja. Nå. De skifter jo verden, ligesom Danmark skifter fodboldtræner. Altså. Og de får æder med lang snor. Ja, det må man sige. Det var først Jesdorf, sådan som jeg husker det. Var det ikke Peter Kjær? Hvem var millionær med Peter Kjær? Nej, jeg mener, Jesdorf han havde i hvert fald også en tur derinde. I værtsstolen. Nå. Men om det var før, ved du hvad? Du tager lige, du tager pennen. Research iPad'en.
Taster du lige koden ind? Yes. Som jeg kan ikke huske, hvad den er nu. Nej. Men jeg tror ikke, vi skal sige den mere i hvert fald. Nej. Det er også, det tror jeg også er for det bedste. Hvem vil være millionær? Jeg kan sige, at vi drikker Heineken. Hvis det interesserer nogen. Det interesserer os, for det smager pisse godt. Ja, det er sgu en overraskende god øl. Overraskende god? Du har ikke smagt den før? Jo. Altså, jo, selvfølgelig har det. Men det er bare, som regel køber man jo enten Tuborg eller Carlsberg. Nå. Det er jo sjældent, du finder af gode grunde en øl eller en bar i Danmark, der serverer Heineken som udgangspunkt. Så er det jo enten Royal, eller hvis nu er vi i Aarhus, så det kan også være Ceres. Ja, for søren der. Der er jo et Aarhus Sæt jo. Ja. Ceres Top og en Arnbitter. En Arnbitter. Ej, det er jo lige fyrværkeri, der gik der. Nå, vil du høre, hvem der har været der? Ja, men Peter Kjær, Jastorf og Hans Pilgaard. Ja. Men jeg husker det som om, at Jastorf, han er efter Peter Kjær. Jamen, det kan jeg ikke finde ud af lige nu, kan jeg se. Nå, okay. For den vil ikke fortælle mig det. Nu prøver jeg lige sådan noget andet her. Er du på Wiki, eller er du på IMDb? Jeg er på Wiki. Wikipedias. Historien om en tv-succes. Det kan ikke være rigtigt. Hva? Jo, en tv-succes. Det var for dengang, den fyldte 10 år. Nå, altså det er jo et af verdens mest solgte tv-koncepter. Er det det? Ja. Du finder nærmest ikke et medie, eller undskyld, en større tv-kanal i et eller andet land, der ikke har hvem er millionær. Nå. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Det er jo opfundet i Holland. Heineken. Holland. De har jo bygget en hel... Heineken har jo bygget en hel, flod til deres skib, så de kan sejle direkte ind til bryggeriet og hente det ud til havnen i Rotterdam, og så smide det afsted igen. Det er med fordi det var meget mere billigt at transportere på båd, end det var på lastbil. Ja. Det er sindssygt. Ja, det er det. Fedt. Det er fedt at kunne det. Ja. Men det er jo det, de kan i Holland. De kan jo et eller andet med grave og vand og sådan. Ja, dikes all over. Ja. Og jeg tænker på digerne. Ja. Det er bare dikes, hedder det på engelsk. Ja, men det er også en... Fordi vi er så internationale. For noget andet. Ja. Som jeg helst ikke vil have, at folk tror, det er det, jeg sidder og siger. Nej. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af, hvem der er værst først. Hvad skulle dikes være, Jesper? Ikke... Det er jo beton. Nå, okay. Altså, du ved, kvinder, der godt kan lide kvinder. Dikes? Ja. Nå, det vidste jeg ikke. Hold nu. Det vidste du da godt. Nej, det vidste jeg ikke. Er det rigtigt? Hvorfor vidste du? Fordi det er sådan lidt... Det var ikke så pænt ord, eller noget. Jeg bryder mig heller ikke om at vide sådan nogle ting. Hvorfor? Det vidste du da godt. Nej, jeg vidste ikke. Jakob. Tror jeg. Er du sådan en uskyldig lille en? Ja, det tror jeg. Lige i det her tilfælde. Jeg går jo ikke særlig meget op i det. Er du sød? Nå. Det betyder det, desværre. Du får sådan en glossary senere. Ja. Ordliste med ting. Fedt. Så kan vi lige jo diktere inden. Det synes jeg, vi skal gøre. Fordi du skal op i morgen, og du skal fanden fuck med bestå. Ja, det skal jeg. Jeg kan ikke finde ud af det. Skal vi ikke sige, at Peter Kjær var den første? Jo, vi siger, at Peter Kjær var den første. Så kommer Jastorf, Hans Pilgaard, of course. Lige præcis. De eneste, eller dem, der har vundet vel med millionær flest gange, og vundet, mener jeg, vinde med Andersen Madsen og Peter Madsen. Lige præcis. Hvor mange gange? 2. Lige præcis. Desværre for dem selv, begge gange til velgørende formål. Ja. Altså desværre, siger jeg, som om at... som om at redde barnet, eller jeg ved ikke, om det er redde barnet. Jo, det er kraftens bekæmpelse, faktisk. Jeg kan ikke huske, hvad det er. Det er jo ikke en skidt ting, men det er jo også bare rart at få 1 million kroner. Prøv at tænke på alle dem, der har givet til kraftens bekæmpelse. De har jo tjent stort på, hvem er millionær. Ja da. Det er da perfekt for dem. Ja, ingen tvivl om det. Det er da også den rigtige ting at støtte, vil jeg sige. Modsat alle de andre dårlige former. Ja, men altså for helvede. Hva? Fattige børn i Afrika. Man gider at støtte fattige børn i Afrika. Møderhjælpen. Ja, men vi kan ikke, det hjælper ikke noget at støtte fattige børn i Afrika på den måde. Vi har tænkt os at støtte dem gennem sådan et program der. De får ikke de penge alligevel. Nej, de går til Robert Mugabe. Det gør de. Og hvis vi skal hjælpe Afrika, nu bliver vi lidt politisk. Hvis vi skal hjælpe Afrika ud af fattigdom, så er vi nødt til at give dem færre priser for deres varer dernede. Ja. Vi er nødt til at lade være med at blive den her gældsfælde, eller fanden det hedder, de er i. Ja. Vi bliver ved med at underbyde dem og hjælp nu. Det har aldrig været et spørgsmål om at sige, nu handler vi med Afrika. Det har altid været et spørgsmål om, hvordan kan vi udnytte Afrika på en eller anden måde. Ikke? Lige præcis. Nu handler vi sådan er det jo også for kineserne, men de gør det jo på en lidt mere human måde. Eller man kan sige, de efterlader nogle ting
til de afrikanske lande. De bygger jernbaner og veje og sådan noget. Der bliver noget infrastruktur, der bliver hullet op der. At de så ejer alt, hvad der hedder undergrund i Afrika. Det er hvad det er. Det er sådan der. Sådan er det. Men det er for, der bygger nogle veje, det er rigtigt. Det er rigtigt. Jeg fandme bygget mange veje. Undskyld, jeg bander, men de har virkelig bygget mange veje. Du skal ikke undskylde, jeg har bandet rigtig meget. Ja, det har du faktisk. Det var undskyldning sidste år, blandt andet. Jeg forstår jo slet ikke, at jeg begynder at bande så meget. Synes jeg ikke, jeg har gjort før. Er det fordi, du har... Det skal jo være noget hemmelighed, Jesper, han er kommet i et romantisk forhold. Eller er det... Ej, må jeg ikke break den? Undskyld. Må jeg ikke break den? Mod din mor og far det godt. Der tror jeg... Ja. Men jeg tror bare alle... Nå, de hører ikke det her alligevel. Jeg tror bare alle... Nu siger jeg alle. De 2 kvindelige lytter, vi har, de røg lige der. Der røg deres eneste håb om at... Jamen, jeg er jo stadig single, skal det siges. Ja, men det... Nej, Jacob. Nej. Jesper. Det er Jesper, de er her for. Sådan er det. Jeg synes, vi skal break. Hvorfor? Jamen, så breaker vi. Jamen, fint nok. Der kommer en breaker. Nu skal jeg lige finde min liste her. I mellemtiden så åbner jeg lige. Vi har jeg kan fortælle, det er klassisk Matador-mix, vi kører i dag. Det er det. Jakob, jeg har været i... Det er rigtig lækkert for lyden. Det er som jeg snakker om, det der med, når man åbner poser. Det er rigtig lækkert. Rigtig godt for lyden. Det er ligesom, når jeg slår til mikrofonen. Ja. For eksempel. Som for eksempel, du går lige der. Ja, når du slår i bordet. Sådan der. Jakob, jeg har været i den gamle by. Nej, det passer ikke. Nu har jeg løjet for dig. Det er okay. Der er så mange, der lyver for mig. Jamen, det går lige i hjertet sådan noget. Det må ikke sige. Det må du sgu ikke sige. Nej, det var ikke sådan der er ikke mange, der lyver for mig. Der er så mange, der lyver for mig. Det er i hvert fald det, du siger til mig. Det jeg vil sige var, jeg har været i noget, der støder op til den gamle by. Ja. Botanisk Have. Yes. Jeg har været nede, jeg ved ikke, om du har set billedet, jeg har lagt op. Jeg synes, det var så fint, du lagde op. Vi har en Facebook-side, der hedder Afveje, hvor jeg har lagt et billede op af den føromtalte grønbenede rørhane. Jeg tror simpelthen... Hold da op. Der er sgu da nogen, der sker. Der er en spændende udvikling. Astrid, der er nogen til dig nu. Det må være til dig. Det skal der Astrid få besøg. Astrid får besøg. Vi røber ikke, hvem det er og hvorfor det er. Men nu er vi jo inde på romantiske forhold lige før. Jeg har simpelthen været i Botanisk Have og fundet den grønbenede rørhane. Er det rigtigt? Jeg har taget et billede af den, og jeg har lagt det ved jeg Facebook. Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt, som om jeg er helt overrasket. Helt ny information. Mens jeg er i Botanisk Have. Det er en dag, hvor det er frostvejr, så der er is på vandet. Ja. Der har virkelig været varmt her i december. Ja, men det var en af de få kolde dage. Det var en dag, hvor jeg må indrømme, jeg opdagede noget nyt. Der er gratis forlystelser i Botanisk Have, når det er frostvejr. Og hvad er det? Hey. Hej. Det er, at ender... I må altså gerne tale sådan almindeligt. Ja. Vil du have noget slik, Daniel? Ja, det er Matador-mix. Sikker? Er du det, sikker? Ja. Okay. Hvor musik? Det gør han. Fedt nok. Super. Han er flot med det hår der. Det var hurtigt. Nej, undskyld. Så ikke ment, at du skulle sådan frem. Der er gratis forlystelser i Botanisk Have. Ja. Ender kan ikke stå fast på is. Og de glider simpelthen. De moonwalker frem og tilbage over det is. Det var noget af det sjoveste, jeg har set nogensinde, tror jeg. Ej, hvor sjovt. Hold kæft, hvor er det fedt. Det skal man virkelig gøre. Det er en af de få gratis ting, der er i år, som er virkelig sådan helt sandt er fantastisk sjovt. Ja, det er også de her... Ja, fordi at nu du tænker på, at der er også open mics. Det er ikke fantastisk sjovt. Det her er fantastisk sjovt. De her ender, de skøjter frem og tilbage over det is. Og jeg håbede på, at der på et tidspunkt kom en flyvende og lande, men det gjorde de desværre ikke. Det er den klassiske, hvor den lander, men ikke lander, fordi den bare kører hen, og så rammer ind i siden på en anden and. Eller jeg gad virkelig godt at se en svane gøre det faktisk, fordi den tager sådan, altså det er jo en landing, altså det er jo fly, der lander, ikke? Den tager lige hele vejen rundt om, ja, og så lige ned, og så lander. Den tager lige på overflyvning, og for lige at sikre sig, at der er frit. Og så er det jo sådan en kæmpe tilløbsstykke, når den lander, når der sådan basker med vingerne tilbage, for ligesom at bremse sig selv fra den høje fra. Så færdig. Det er så fedt, det er så fedt. Ja. Jo, så det synes jeg, man skal gøre, hvis det er frost. Gå ned og kig på enderne dernede. De er fandme dumme. De skøjter rundt. Ja. Det er skide godt. Det er skide godt. Så fint. Men har du egentlig nogensinde været til jul nede i Botanisk Have? Jul i Botanisk Have? Nej, du er ikke i Botanisk Have. For satan, mand. Ja, det har jeg. Det var jeg 2 år siden, tror jeg. Ja. Det er skide hyggeligt. Helt hyggeligt. Det kan varme dem fælles.
Er det koldt? Ja, simpelthen koldt anbefales, hvis det er mænden. Det synes jeg, man skal gøre. Ja. Det kan koldt anbefales. Det kan koldt anbefales, fordi man skal gøre den dag, hvor det er sne. Det gør det lidt bedre, ja. Vil jeg sige. Det er ikke lige sikkert, hvad er så meget med en lige den her tonus det her år. Nej, ikke som det ser ud lige nu. Nej. Det er tæt på, hvad siger TV2? Kan du ikke lige undersøge, hvad siger TV2's hvidhjulsparameter? Det tror jeg gerne. Research iPad. Research iPad. Det er meget med at søge med Research iPad'en i dag, den kommer virkelig på arbejde. Ja, men den brænder næsten i mine hænder. Hvad var det, jeg skulle søge på? Hvidhjulsparameter. Ja, hvidhjulsparameter. Det er sjovt, jeg glemmer så hurtigt. Det er det der med, du siger. Det skal du ikke, det romantisk forhold, det gør ved en. Er det ikke sådan? Jo. Hvidhjulsbarometer 16. Hvidhjul i Danmark. Ja. Jamen sige. Hvad har du egentlig gjort i din Dolce Gusto? Den står ikke på bordet, hvor den bare. Det står deroppe på hylden. Nå, okay. Ja. Den er her nu, bare rolig. Han får ikke lov at smutte sådan lige umiddelbart. Sådan lækker Dolce Gusto. Sådan lækker Dolce Gusto. Det har du lært nu, det kan jeg godt lide. Det kan jeg godt lide. Ja, man kan sige, at du fik det ligesom slået fast med 7-tommer søm sidst. Det jo, synes jeg da også var nødvendigt, når du står og pisser sådan på mig. Den siger lige nu 7% chance for hvidhjul. 7? Ja, det var, den er opdateret den 10. Nej, det er i dag. Ja. Der er 7% chance. Undskyld, jeg kan ikke det hele flyder sammen. Der er 7%. Jamen, så tager du noget slik, Astrid. Der er 7% chance for hvidhjul. Vil du have øl? Der er øl i køleren. Der. Altså, jeg skal ikke have flere. Jeg skal køre. Ja. Og jeg skal kun have 3 af dem. Det er ret. Nej, Jesper, du skal være super til... Ja. 7% chance for hvidhjul. Ja. Jakob. Ja. Jeg har tænkt over noget, Jakob. Nå? Det er noget nyt, jeg er begyndt på. Altså at tænke over. Nå, okay. Ja, jeg skulle lige så sige spændende. Du kender da godt udtrykket mandfolk. Ja, det var jeg. Det er sådan positivt lavet. Han er et rigtig mandfolk. Ja. Han kan sgu hænge nogle hylder op, eller bore nogle huller. Ja. Generelt bare samle nogle IKEA-møbler. Generelt bare samle nogle IKEA-møbler, ja. Lige præcis. Samle et eller andet, hænge noget op, gør rent. Det er som om IKEA i forsøget på at gøre det nemmere. Det var da satans. Du er virkelig populær i dag. Nå. Det er som om IKEA i forsøget på at gøre det nemmest muligt for folk at samle eller lave møbler, ikke? At de har gjort det nærmest sværere. Ja. Man kunne næsten godt lige så bare gå ud og fælde træet, skære det ud, og så selv bygge det. Ja. Men... Undskyld. Du skal ikke undskylde. Nej, det har vi snakket om. Undskyld. Ja, undskyld, at du undskylder. Ja. Det er så fint. Du kender udtrykket mandfolk. Det er positivt ladet. Sig. Kender du udtrykket kvindfolk? Ja. Det er et udtryk, der er utrolig negativt lavet, som regel. Ja. Det handler som om, at hun er et skørt kvindfolk. Eller dumme kvindfolk. Ja. Ikke sandt? Jo. Lidt uheldigt, at det er sådan lavet, fordi det burde det jo ikke være. Mandfolk er jo positivt lavet. Jeg har tænkt på et tredje. Ja. Og et neutralt udtryk. Henfolk. Der var den. Ja. Selvfølgelig. Henfolk. Du vidste det. Ja, henfolk. Sverige har allerede taget det til sig, er jeg sikker på. Hvem? Sverige. Ja. Men jeg synes, vi skal indføre det. Du må ikke sige mennesker, du skal sige henfolket. Jeg synes, vi skal... Ja, det skal man. Jeg synes, vi skal indføre det i Danmark. Henfolk. Fordi så er der ikke nogen, der bliver forfordelt. Nej. Kvinderne bliver ikke forfordelt på den måde, at det er negativt lavet at snakke om dem som kvindfolk. Det er principielt meget enig med dig, ikke? Men det sparker jo lidt til... Nu sparker vi jo lidt til den der ligestillingsdebat. Ja. Det er som om, synes jeg tit, i den ligestillingsdebat, at det er meget omkring det der med, at... Kvinder skal have lige rettigheder som mænd, og det kan du ikke lide. Men det er som om, at... Og det kan du ikke lide. Nej, men det er... Jeg føler, det er mere en kvindekamp, end det er en kønskamp. Ja. Og der synes jeg måske mere, at det skal være en kønskamp, i stedet for en kvindekamp. Det kan jeg kun tilslutte mig. Det handler ikke om, at kvinder skal have det bedre end mænd. Det handler ikke om, at mænd skal have det bedre end kvinder. Nej. Det handler om, at alle skal have det lige godt. Ja. Ikke sandt? Jo. Og så synes jeg, at man skal gå væk. Jeg synes, nogle af de mest irriterende feminister, som nogle gange, de synes, at siger det som om, at... Jeg kan huske, der var det der med, at der var den der kvinde, jamen du må gerne tage slik, altså du skal ikke sådan skjule det. Jamen det rester bare helvede til. Nå, jamen det er jo ikke noget at gøre ved. Det er jo sådan, Haribo har bygget deres poser. Det er jo en tyverisikring, Jesper. Ja. Jamen, det er ikke engang løgn. Der er jeg nødt til at sige, når vores e-mærke mix kommer på gaden, ja, så bliver det en knirkefri pose. Fuldstændig.
Der skal ikke være noget, også fordi de er meget irriterende, dem her. Fucking irriterende. Og her i biografen. I biografen, ja. Jamen, det er rigtigt. Den er jo irriterende her overalt. Du kan ikke stå i bussen og spise, uden folk hører det jo. Nej. Det er pisse irriterende. Du kan ikke være på vej i skole, uden folk hører det. Nej, og man kan ikke undgå at få de der dømmende bække, når man når ned i bunden af en Dorito-pose. Det kan man ikke. Man står der og krøller den sammen. Ja, det er selvfølgelig et tænkt eksempel. Ja. Alt det, vi siger, noget tænkt eksempler, det er klart, det kan da ikke finde for at stå og spise Dorito ude på gaden. Jeg vil ikke lige på hjørnet, Frederiks Allé og Jægergårdsgade. Søndag morgen kl. 4. Det, der irriterer mig, det er for eksempel, når man snakker omkring det der med ligeløn. Ja. Det er, at jeg synes tit, at man tænker, nu skal kvinderne have ligeløn med mændene. Men problemet er jo, at de fleste mennesker er jo dækket af en overenskomst. Ja. Og jeg har et pt. Kendskab til en overenskomst, hvor der står, at mænd og kvinder skal have forskellige løn. Det har jeg heller ikke. Nej. Så størstedelen af danskerne, dem kan vi ligesom lukke ud for, at den her problematik eksisterer. Mm. Det vil sige den sidste. Det er så der, hvor at mænd og kvinder skal forhandle løn. Og så kommer man tilbage til problemet med, at det der med mænd- og kvindeerhverv. Jeg er jo enig i, at der ikke er nogen erhverv, der som sådan er mænd- og kvindeerhverv, men man kan jo komme ud om, at der er nogle erhverv, der tiltrækker flere kvinder end mænd og omvendt. Jeg er helt enig. Der er betydeligt flere, og det må man gerne sige, for det er rigtigt. Ja. Betydeligt flere kvindelige pædagoger, end der er mandlige pædagoger, for eksempel. Og derfor synes jeg, at den diskussion den er lidt forfejlet, fordi det handler jo ikke om, at kvinder skal være fuldstændig ligesom mænd eller omvendt, men der skal jo selvfølgelig være lige muligheder for mænd og kvinder for at blive pædagoger. Selvfølgelig. Eller for at blive læger. Det siger der sig selv. Ja. Og der synes jeg tit, at diskussionen er... Hvorfor siger du lærer? Kan kvinder ikke være lærer? Jo. Jeg sagde faktisk læger. Ja, som en doktor. Ja, det kan kvinder ikke være, eller hvad? Jo. Hvorfor lige dem, du nævner? Men det ved jeg ikke. Jeg kunne også have sagt tømmer. Jeg kunne også have sagt tømmer. Ja, det eller maler. Eller klarmester. Jeg tror, der er flere kvindelige malere, end tror. Ja, det tror jeg faktisk, du har ret i. Nå, nu skal jeg heller ikke sidde og smide ord ind i din kæft. Jeg synes, det der irriterer mig, det er bare, at man snakker tit... Nu snakker vi så om de der erhverv, hvor der er... hvor man ligesom selv forhandler løn. Mm. Det der med lederstillinger, det vil jeg godt lige vende tilbage til, men det er lige en anden diskussion, synes jeg. Ja. Fordi at... jeg synes, det største irritationsmoment, jeg har over det der med at snakke løn, det er jo, at i virkeligheden er det jo det største udtryk for, hvor stærkt individet er, i stedet for, at det handler om kønnet. Ja. Fordi at så er det jo op til en kvinde selv at forhandle sin løn. Ja. Og det er jo i virkeligheden den største ligestilling, man kan få i forhold til en mand. Og alligevel ender kvinder så med at have en lavere løn. Ja. Og det er ærgerligt, for jeg er principielt enig i, at lige arbejde kræver lige løn. Helt selvfølgelig, helt sikkert. Derfor synes jeg jo egentlig, at man bør have et, om ikke andet, i første gang synes jeg, at man skal have en åben dialog omkring løn på en arbejdsplads. Mm. Jeg synes, det er et fair spørgsmål at stille. Men i virkeligheden, så synes jeg, at man skal have et åbent skatteregister. Okay. Så du går ind og ser, hvad folk tjener? Ja, og se, hvad deres bruttoindkomst er. Jeg siger ikke, man skal kunne se alt. Nej. Men jeg synes, det er fair nok, også i andre sammenhænge, at se, hvor meget man egentlig giver til fællesskabet. Nå, men er det, så er det, vi kommer ind omkring ord som mistillid og sådan noget. Jeg tænker, vi... Men det er jo ikke mistillid omkring den enkelte. Som sådan. Jo, det er det jo. Det kan du godt bruges til. Det kan du godt bruges til, men det kan alle de der register jo bruges til. Ja, men hvis du går ind... Er overvågning et udtryk for mistillid, eller et udtryk for et ønske om at potentielt set kunne... forhindre en forbrydelse. Okay. Eller i det mindste gøre reaktionstiden væsentligt kortere, hvis der er, man rent faktisk observerer sådan en forbrydelse. Ja. Det kan jo bruges til begge dele, og det er jo det, der er det sindssygt svære i den diskussion. Det er jo, at det kan jo både være et forebyggelsesredskab, men det kan jo også misbruges, ligesom alle andre værktøjer. Du kan også slå ihjel med en hammer, men du kan også bygge huse. Hashtag mic drop. Hashtag mic drop. Jeg tror, det var dagens citat. Du kan slå ihjel med en hammer, men du kan fandme også... Nu bander jeg igen. Du kan slå ihjel med en hammer, men du kan også bygge huse. Og det synes jeg bare tit er det, man glemmer. Og sådan er det med alle værktøjer, vi bruger her i livet. De kan både bruges og misbruges. Selvfølgelig. Ligesom en sømpistol. Jeg har før set en sav blive brugt forkert. Ja. Noget med, altså, så stod man og åbnede flasker med den. Det var helt fjollet. Ja, det er faktisk sindssygt fjollet. Det er ikke det, en sav skal bruges til. Han skal jo save. Skal ikke misbruge, men saver man så ikke bare toppen af flasken af? Jo, det var de der sabler, du tænker på.
Nej, det er ikke lige det. Nej, altså så saver man ligesom toppen af en flaske af, i stedet for at skrue låget af. Det burde man jo gøre. Ja, nu det. Men det gør de jo. Hvis man skulle være tro mod saven. Ja, lige præcis. Skal du tro mod saven, så saver du den flaske i smadret. Ja. Nej, ikke, altså bare toppen af, fordi man er noget civiliseret menneske. Ja, så bare toppen af. Ja. Ikke hvis det er en glasflaske, så skal man bruge diamant, som diamant skal. Det er klart. Der skal noget specielt værktøj til. Ja. Jeg tænker en vinkelsliber. En vinkelsliber. Ved du hvad, jeg kom lige til at tænke på. Nej. Jeg er gået på højskole med, hun har været sygeplejerske. Er det Augusta? Ja, det er faktisk Augusta, ja. Okay. Hun har fortalt, at hendes mor er vist også sygeplejerske eller læge på akutmodtagelsen over på et sygehus over i Københavnsområdet. Okay. Hun har fortalt, at en gang er der en kvinde, der er kommet ind, der har brugt en flaske som et tilfredsstillelsesværktøj. Gud. Ja. Og der har ikke været låg på, og det der sker inde i sådan en lukket flaske, når man på den måde, det er, der bliver dannet undertryk. Ja, det gør der. Nej. Så den flaske har simpelthen ikke kommet ud. Nej. Og det var så slemt, at hvis de prøvede at hive flasken ud, så var der sket noget, altså så var hun simpelthen hivet med. Der var røget mere ud, der skulle med ud. Det var ikke kun flaske. Nej, det kunne have en gruelegalt i ordets bogstaveligste forstand. Men det der sker, det er, at de ringer efter en klarmester, som skal komme med et diamantbrug. Nej. Og så kommer der en klarmester ud med et diamantbrug, så de kan skære et hul i flasken, så man kan få undertrykket ud. Prøv lige at forestille dig at være Bjarne, som dukker op der på akutmodtagelsen. Skal hul i en flaske, tage hjem til konen Jytte, og så siger hun, det første Jytte siger, hej skat, godt at se dig. Hvad har du haft en god dag? Bjarne står sådan helt hvid i hovedet. Jeg skal ikke bare arbejde i morgen. Hold kæft, hvor er det vildt. Ja, det er en sindssyg Nej, hvor er det sjovt. Sådan tror jeg virkelig, der er mange historier sådan for sådan nogle akutmodtagelser, ikke? Det er en skam, de har tavshedspligt. Ja. Det er virkelig... man kunne få jeg priser mig lykkelig for den historie, fordi det er en, jeg kan fortælle igen og igen. Ja, det kan jeg sgu godt forstå. Jeg har aldrig så hørt den, men altså... Ja, men den er stadig sjov. Nej, undskyld, for at vende tilbage til det med skatteregisteret. Ja, nu kommer vi lige på noget. Jeg vil godt lige binde en krølle på det. Vi kommer på nogle afveje der. Fordi man kan jo godt lave en lov om, der siger, at alle skal have lige løn. Men jeg synes et eller andet sted, det er fair nok, der er nogen erhverv, hvor man forhandler sin egen løn. Ja, jeg tænker også, professionsløn er i nogle erhverv er helt fint. Ja, lige præcis. Men jeg synes, det er fair nok, og i det mindste udligne den mulighed for, fordi jeg er stensikker på, at der er nogle kvinder, der måske har en tanke omkring, kan vide, om det er fordi, at jeg er kvinde. Og hvis man har muligheden for at tjekke det, så kan man gå hen til sin leder og spørge, er det fordi, og så kan lederen måske argumentere for, det er fordi, at han laver det her. Ja. Fordi det giver jo muligheden for at stille spørgsmål, og det er jo gennem spørgsmålene, svaret kommer. Hashtag mic drop nummer 2. Vi har 2 citater i dag. Du kan bruge en hammer til at slå ihjel med. Den kan også bygge hus. Og nummer 2. Det er gennem spørgsmål, svarene kommer. Ja. Jakob for filan. Jamen, det er helt vildt. Jeg ved, om det er øl, der har gjort det. Jeg tror, det er alkoholen, der stiger lige i blodbanen og rundt i systemet. Det er fantastisk, det du sidder og siger nu. Jeg kan godt lide det. Er der... Skal vi... Nej, vi har... Undskyld, det er fordi, vi dropper mic'en, og så... Ja, så der kommer en break. Ja, der gør. Jeg synes bare, det er irriterende, det er Lotte Heise, der bare skal køre ud af de der tangenter. Ja. Jeg synes, man mister alle nuancerne i den diskussion, når man siger det på den måde. Og det er også fordi, hun har sådan en skæng af stemme. Ja, hun er dårlig til at snakke om de der ting. Ja. Og det er jo desværre en del af mediekulturen, fordi at det er jo dem, der råber højst, men der er mikrofonerne, der fanger det. Det er klart. Det er også dem, der er sjovt at se på. Ja. Det er klart. Dem, der er sådan lidt... Fordi det er jo ikke alle, der er ligesom... Det er jo ikke alle feminister. Jeg synes også, det er et dårligt ord. Feminister? Ja. Okay. Fordi der ligger man jo allerede væk på kvindekønnet. Ja, det kan man sige. Hvad hedder det mandlige? Er det bare mandsjonister? For det er jo negativt. Feminister er som sådan ikke negativt. Nej, det er jo det. Det er jo en form for forkæmper. Ja, det er jo det. Men og jeg synes bare, det er et irriterende ord. Jeg kan mærke, det bliver meget med feminister. Det er også lige fordi, jeg har hørt Augusta og Gustine. Nej, det er kønsneutralt. Maxen og Maxe. Maxe og Maxe. Maxen og Maxe. Maxen og Maxe, ja. Deres podcast. Ja. Pulverheksene. Ja. Og de er meget engagerede i hele den der ligestillingsdebat og feministmiljøet. Og det er ikke fordi, at jeg ikke synes, der er rigtig meget at diskutere. Men til at starte med, synes jeg bare, at man skal finde et bedre navn. Fordi hvis det skal være en kønskamp, så skal man jo også finde et ord, der ligesom dækker over, at det rent faktisk er kønnet, man vil.
Så man skal være menneskenist. Ja, eller så kan man snakke om humanist, men det er jo ligesom taget. Ja, den kan jeg godt sige. Ja. Det var egentlig dumt, jeg ikke bare sagde det. Menneskenist. Idiot, Jesper. Må jeg foreslå hensenist? Hensenist. Vi har jo alligevel opfundet henfolk. Eller genderisme. Genderisme. Ja, selvfølgelig. Det er hashtag mic drop nummer 3. Det er virkelig mange mic drops i dag. Det er skide godt, Jacob. Og jeg har selvfølgelig også kat på, så jeg er jo også lidt street. Du er lidt en hurtig street-type i dag. En hurtig street-type. Fedt, mand. Jeg synes bare, det er egentlig bare den sidste krølle, jeg vil sætte på den diskussion, det er at få et andet navn, fordi så får I også mange flere mænd engageret i den debat. Ja. Fordi i ordet feminist, som jo egentlig burde være en ligestillingsbevægelse, ligger der jo allerede en vægt på, at det er kvindekønnet, der er offeret. Ja. Og jeg troede lige præcis, jeg troede faktisk, det var det, der var meningen, man skulle gå op med, at kvinden ikke skulle være et offer. Ja. Det troede jeg faktisk, men det kan godt være, at jeg tager fejl. Jeg ved ikke noget. Jeg har lavet en joke. Den er ikke særlig sjov. Men har du lavet en? Nå ja, jeg har lavet en joke. Det er rigtigt, det snakker vi lige kort om. Ved du, hvem der er bedst til stavgang? Stavblinder. Vandrende pinde. Ja, det var egentlig bare det, jeg ville sige. Michael. Nej, jeg har et spørgsmål til dig. Ja, det er godt til. Bussæder. Ja. Jeg var ude at købe bus i dag. Ja. Jeg havde hjemme med mine forældre. Hvilken linje? Det var nummer 121, jeg tog i dag. Det er det, der hedder en regionalbus. Ja, en blå bus. Her i Aarhus. Jeps. Ja, eller i Aarhus. Eller i midttrafikområdet, fordi i midttrafik, der er regionalbusserne blå. Det er nemlig det der. Der står endda på nogle af dem, de grønne busser, der er nogen, der har været farveblinde, da de har købt dem. Ja, men jeg tror, det er fordi selskabet, der kører dem, de er grønne. Ja. Ja, det hedder grønne busser. Tak for det, Jacob. Så ødelagde du 2 jokes. Tak for det. Bussæders mønstre har jeg skrevet ned her, fordi jeg kom til at sidde og stirre meget på. Jeg sad i en bus. Hvad gør man i en bus? Man kigger ud af vinduet. Ja. Du kigger ind i sæderne. Man kan også høre noget. Man kunne for eksempel sidde og høre afveje. Det kunne man gøre. Det synes jeg faktisk er en glimrende idé, fordi man får lov til at slå hovedet lidt fra. Bare sidde og lytte til sådan 2 flotte fyre som os. Ja. Eller i hvert fald fyre. Ja. Jo, i hvert fald fyre. Ja. Jeg valgte i dag ikke at kigge ud af vinduet ret meget, men kigge på sæderne i stedet for. Ja. Det var normalt kigger jeg ud af vinduet. I dag kigger jeg på sæderne, og jeg forstår ikke, hvorfor bussæder altid skal have sådan nogle grimme mønstre. Nej, det er sjovt. Jeg havde stillet nemlig nøjagtigt det samme spørgsmål for måske et halvt år siden. Okay. Jeg kan simpelthen ikke forstå, hvorfor man ikke bare kan få et sæde, som er... Det her det er helt gråt, eller helt sort, eller helt brun. Brun ville jeg næsten gå med til, hvis det bare var den ensfarvede hele vejen. I stedet for alle de der fjollede farver. Det her, det var lilla, lyserød, orange. Der var hvidt, det var grundfarven var grå. Ja. Og mønstret var sådan ligesom... nogen havde sprøjtet konfetti på sædet. Ja, jeg ved faktisk godt, hvilke mønstre. Det var en børnefødselsdag, der var gået amok med konfetti. Eller nytårsaften, hvor bordbomben bare var eksploderet ind i det her lille bitte rum. Ja. Jeg synes, det var så grimt. Det er så grimt. Det er røvgrimt. Der er faktisk 2 forklaringer til spørgsmålet. Der er et med mønstrene, og så et til farverne. Det er jo fordi, at de der sæder, de har en tendens til at blive beskidte. Ja. Så derfor vælger man som regel farver, hvor snavs ikke er tydeligt. Ja. Det kunne fx være lilla. Man vil ikke mærke til, at man ikke vælger så mange stærke farver. Der er selvfølgelig lilla, men det er aldrig sådan en klar lilla. Nej, det er sådan en mat. Ja, lige præcis. Det er som regel matte farver, man vælger for at skjule snavs, fordi de bliver faktisk ret beskidte sådan nogle steder. Det må man sige, du skal jo bare slå, så kan du... Altså, du kan bare en støvsky. Du kan jo ikke trække vejret i 5 minutter. Nej. Og hvis man har astma... Der går et halvt minut, så dør Ja, det er det. Så er det der med mønstrene. Det er faktisk igen et halvt synsbedrag for at skjule... Snavs? Ja. Nå. Og det er jo også sådan lidt, man skal jo vælge, det der jo også er dilemma, det er jo, man skal også vælge mønstre, som ikke er frastødende. Ja, som men sådan. De skal jo ikke støde nogen. De vælger kun frastødende for mig, mit øje. Frastødende på den måde, de er grimme. Det er ikke så meget, at de er sexistiske, eller noget som helst, eller racistiske, eller alle de racistiske, nationalistiske, noget som helst. Noget som helst. Det er simpelthen bare fordi, de er pissegrimme. Ja. Jeg kan jo fortælle dig, at det har vi jo allerede snakket om nu, vi har jo haft en gate omkring det, men den nye letbane, der kommer til Aarhus. Ja. Har du set sæderne indvendigt der? Eller nej, nogle af billederne? Men jeg vil faktisk gerne spørge dig om noget. Det er jo faktisk, jeg kan lige sige, det er Kvadrat i Æbeltoft, der er leveret der, og de er helt mørke
blå. Uden mønstre. Det glæder mig til. Jeg kan godt lide Kvadrat. Jeg synes, det er fantastisk, at det er faktisk et forholdsvis stort firma, selvom det er en lille bitte Æbeltoft. Ja. Det er ligesom Therma i Lystrup, faktisk. De var faktisk med til senest, da ESA de skulle lande på Mars. Ja, der ligger også en afdeling i Grenaa, som laver til jægerfly. Ja, det er faktisk rigtigt. Til jetjager. Til jetjager. Du, fan med du. Bum, bum, bum. Var du med ude at køre? Jeg så, den var på den første tur, officielt her i letbanen. Var du Nej, jeg skulle simpelthen arbejde. Jeg havde faktisk planer om, at jeg... ja, nu bliver det også lidt teknisk. Det er fordi, at jeg er lidt en entusiast på en måde. Selvfølgelig er du det? Ja, selvfølgelig er det. Jeg havde faktisk planer om, måske, hvis jeg havde tid til det, at jeg kunne nå ud forbi at kigge. Den kører ude på en strækning på den tidligere Odderbane. Okay. Der har de 800 meter, der er gjort klar til, at de kan køre den med strøm og sådan noget. Ja. Jeg havde måske planer om, at jeg lige ville tage ud, bare lige for at kigge, om man kunne se et eller andet. Jeg kunne ikke lige finde et tidspunkt, hvor det var passende, fordi det skal ikke være nogen hemmelighed, at jeg er rimelig belagt med arbejde for øjeblikket. Det er rigtigt. Så det er derfor, vi optager en lørdag. Det er derfor, vi optager en lørdag aften, fordi det er jo lige et tidspunkt, der passer os begge to. Ja. Jeg kører simpelthen 2 arbejder i øjeblikket. Sådan skal det være. Sådan skal det være. Men jeg så TV2 Østjylland og Stiften, de havde også en video op. Ja, selvfølgelig. Ja. Jeg var faktisk nede forbi, da jeg var på studietur i Berlin. Der var jeg faktisk nede forbi fabrikken, hvor det bliver lavet. Ja. Nede i Berlin, nede i Vælten. Okay. Lige ind og sige hej. Godt at se jer. Jeg var i hvert fald inde og lave noget. Lad os kalde det industrispionage. Det var industrispionage, ja. Ja, det kan jeg forestille mig. Lavede du så sådan nogle små fælder, eller en lille gave til dig selv, når en gang du kom ud og køre i Danmark? Sådan en lille... Det går ikke. En lille pose slik, så ved du, lige her er den i tog nummer 9-643. Nej, det går ikke. Okay. Det skulle du have gjort, synes jeg. Det er lige desperat nok. Altså, jeg er ikke sådan en flyspotter, der tager ud og så tager billeder af dem, for eksempel. Nå, alligevel ikke. Nej. Ikke så galt er det ikke? Nej. Okay, det kommer jeg. Når nogle gange du bliver helt rigtig voksen, altså når jeg mener rigtig voksen, mener gammel og pensioneret, ja. Så skal du ud og tage billeder af tog. Det kan jeg fortælle. Bliver du sådan lidt ligesom Ole Vædel? Hvad tænker du? Din kone, hun skal med i Jernbaneforeningen? Nej, ikke umiddelbart. Nej, okay. Ole Vædel? Hvem er det? Hvad sagde du lige der? Du kender godt Ole Vædel, Ja, det kan godt være, jeg kender ham, men jeg kan ikke sætte navn på. Med Vuk. Nej, hvad hed hun? Hun hed P. Nang. Nej, hvad fanden hed hun? Nuk. Jeg kan ikke huske det. Han købte en kone i Thailand i det der 48 timer, købte fri til kærlighed. Og så var han var bare så uheldigt stillet, Ole Vædel, at han havde en... nogen vil kalde det en speech impediment, tror jeg. For når han havde sagt noget, så var han nødt til lige at sige... Nå... Ikke? Det var sådan meget med, at it's normal to kiss in Denmark, my dear, sagde han. Og skål, my dear, når hun har lavet mad til ham. Så er det de der 2 tvillinger? Nej, det er ikke noget, man tvillingen gør, det her. Jamen, det var de der 2, der var fra Holstebro, som også var... ja, nej, det er ikke... Det her, det er jo på programmet, der blev sendt for 16 år siden, tror jeg. Okay. Men han er Danmarks kendt... jeg tror, han er Danmarks kendt gennem Tobias Dybvad. Ja, sikkert. Han, jeg vil ikke sige lavede grin, men lavede grin med ham. På grund af hans forfærdelige, uheldige måde at afslutte en sætning på, som er altid... Gør han det altid? Stort set. Ja. Jeg tror, det er sådan noget 80-85, 8-89% af gangene. Så, det er med meget. Så slutter han lige af med... ja. Og det var bare så dejligt akavet og ulækkert. Jamen, hvorfor gør man det? Jamen, fordi... Hvorfor ikke? Når man har muligheden for det. Ja, man skal selvfølgelig bare grine. Det er jo ikke det. Det er jo også rigtig. Jamen, det er jo ikke det, han gør. Han griner ikke. Han siger bare... Tungen lidt ud. Ja. Og han havde jo sagt til hende, inden han tog ned og købte hende nede i Thailand. Ja, for det er jo det, man gør. Ja. Det er jo det, man gør. Man kan trække kroner i automaterne. Man betaler en masse penge til. Nu siger jeg et bureau, og i parentes gør jeg sådan her. Eller ikke parentes, men citationstegn. Man betaler en masse penge til et bureau, så hun kan komme til Danmark. Ja. Det er jo slavehandel på en eller anden måde. Ja. Altså, det er det jo. Det er jo frivillig slavehandel. Det er en form på frivillig slavehandel, ja. For at få et bedre liv og få nogle penge og sådan noget. Ja. Sådan er det. Jo, inden han tog derned, havde han jo sagt til hende, at jeg har jo fortalt hende, at jeg har damer hængende på væggen. Ja, fordi i Danmark, der kalder vi jo skibe og tog for damer. Så sådan var det. Ja.
Modsat Thailand, hvor man kalder skibe for dyr eller noget. Jeg ved det ikke. Jakob, der er ingen logisk sans eller nogen. Der er ikke noget, der hedder logik. Det må være der er hverken særlig høj ligestal, der er ingen logik, noget som helst i noget af det, han siger. Det er fjol fra start til slut. Danish Railroads, står han ude i haven og viser en tog og sådan noget. Det er okay. Jeg kan ikke forstå, at du ikke kender ham. Jeg skal da vise ham en masse. Der er en masse YouTube-klip, kan jeg høre. For Søren, han er fantastisk på mange måder, og virkelig forfærdelig på så mange andre. Han lyder som en altid skud. Nej. Jeg kan godt tænke mig at fortælle dig nogle random facts. Ja. Og den første er brætspillet Scrabble. Det kender du godt, ikke? Altså ordkamp. Brætspillet ordkamp. Nej, altså bare Scrabble, men det er jo det er ordkamp, ja. Brætspillet Scrabble er nationalsporten i Senegal. I Senegal? Ja. I Senegal. Som ellers har været det er afrikanske land. Det er afrikanske land, Senegal, ja. Det er også sådan i Indien, at 45% af alle indere har en mobiltelefon, men det er kun 32% af inderne, der har et rigtigt toilet. Og faktisk er der jo folk, der tjener penge af rense... Folk toiletter. Nej, undskyld, altså rense kloakkerne. Mobiltelefoner, hvor de står manuelt og gør det, med fødderne nede i kloakken. Fy for så. Ja. Det er også en af verdens største slum, tænker jeg. Ja. Den i Delhi. Ja, det er det. Puha. Er det ikke der, Slumdog Millionær egentlig? Det kan jeg love dig for, der. Det kan jeg love dig for. Meget på hvem er millionær i øvrigt. Jeg skulle lige til at sige det. Han er jo faktisk også... Hvor kæft, vi binder tråd. Altså, rød tråd. Full circle. Ja. Han er jo faktisk vært på der indiske hvem er millionær. Ja, han er. Altså ham, der spiller ham. Ja, lige præcis. Verden der, ja, det er ret sjovt. Jeg har lige en sidste fact for i dag, så. Yep. Og det er, at 45% af amerikanerne tror ikke på evolutionsteorien, men derimod, at Gud skabte jorden for 10.000 år siden. Bum. Har du mere overhovedet at sige? Sådan i alt? Ja. Kan lige prøve at se her, hvad jeg har skrevet ned. Jeg har endnu en dum ting, hvis det er. Nu skal jeg se. Jeg vil faktisk godt lige vende noget, som jeg ikke rigtig kan finde ud af mit forhold til. Nemlig Turkish Delight. Turkish Delight. Det er jo en substans, som jeg ikke er helt sikker på, hvordan laves. Nej. Men den er der. Badet det flormelis. Som regel. Findes i et hav af forskellige smagsvarianter. Hold da op, ja. Og alligevel kan man formå, der findes virkelig lækkert Turkish Delight. 100%. Men wow, findes der altså også virkelig meget lort. Det er næsten 90% af det. Ja, det er jo det. Det er simpelthen skræmmende, og det kan jo ødelægge hele ens opfattelse af landet Tyrkiet, hvis man får en dårlig Turkish Delight. Også fordi, at ordet Turkish indgår i navnet. Det kan man sige. Jeg vil nu sige, at min opfattelse... Det er jo ligesom Danish. På engelsk hedder wienerbrød jo Danish. Ja. Altså, hvis man får et dårligt Danish... så gider man ikke til Danmark. Nej, det gider man nok ikke i forvejen, men altså... men alligevel, ja. Hvis man overhovedet kan komme ind. Hvis man overhovedet kan komme til Danmark, ja. Så gider man det ikke. Nej, det har du fuldstændig ret i. Turkish Delight er de der med... Kan du huske dem, vi købte i Tyrkiet, da vi var dernede? Ja. De der med chokolade. Ja, det var virkelig... Hold nu helt kaje, det var godt. Men det var også nede i det område, hvor den oprindelige forretning, der startede med, der Turkish Delight, de lå. De lå, ja. Ja, nede ved Galata-tårnet i Istanbul. Til de uindvidede skal vi måske sige, at vi har været på en studietur sammen på et tidspunkt. I Tyrkiet, i netop Istanbul. Var det i februar? Det var i februar. Det var sidst i februar, mener jeg. Ja, det mener jeg også. I år, 2016. Ja. På sådan en halv opsøgende journalistiktur, halv ferietur, tænker jeg. Halv bytur. Vi skal lige se, hvad Tyrkiet er for noget. Ja. Forfærdeligt land. Ja, jeg synes sgu, der er meget lækkert. Jamen, det er også fordi, mine forældre har en ferielejlighed. Jeg synes jo, det er... Men det er jo Alanya, og man kan ikke sammenligne Alanya med resten af Tyrkiet, fordi at alle elsker udlændinge dernede. Både sådan bogstaveligt, altså der er virkelig mange, der gerne vil
Altså, Ja. Det er jo sådan en beat-sagt. Det kan jeg forestille mig. Så de er jo meget lidt imod, og jeg synes egentlig, Erdogan han er irriterende, fordi at han er med til at ødelægge turismen dertil, som vi lever af. Jamen det er jo netop det. Altså, jeg har ikke noget mod menneskerne, jeg mødte i Istanbul. Der var kun stort set... der var lige ham. Ja, der var også lige. Ham regeringspartimanden der, han var ikke så flink. Men ellers så var det stort set... Jeg hørte på Besiktas. Ja. I Besiktas, hvad hedder det? Distriktet, ja. Eller kommunen, eller hvad man kalder sådan noget. Ja. Han var dum svin, var han. Men det kan vi snakke om en anden dag. Er du venner med ham på Facebook egentlig? Om jeg er venner med ham på Facebook? Ja. Nej. Okay. Det er fandme, han skal ikke overvåge mig. Hey, det er stensikkert. Fy for satan. De der helt døde hajøjne. Det er skidesøde mennesker hele vejen rundt. Alle dem jeg mødte, snakkede med. Men jeg brød mig slet ikke om landet på grund af netop Erdogan og det her korrupte system, der er, og nepotismen og indspistheden og den konstante frygt, man egentlig... Jeg havde sgu meget... Altså, jeg frygtede politiet mere, end jeg frygtede noget andet. Ja, og det er jo en skræmmende situation at være i. Altså, at man er mere bange for politiet, end man er for de kriminelle. Ja, ikke? Fordi at man ved at kriminelle... jeg så ikke nogen kriminelle, tror jeg. Nej. Jeg så nogle demonstranter, men det er jo ikke kriminelt. Ifølge deres lov er det jo ikke kriminelt at demonstrere. Nej, medmindre det er lige mod Erdogan. Medmindre det så lige er mod regeringspartiet, så er det meget slemt jo. Ja. Det er jo på linje med terrorisme. Det må man sige. Som han ynder at kalde folk terrorister. Men i øvrigt, jeg vil godt lige sige, begreber som... nu snakkede vi om hurtige begreber sidste gang. Ja. Terrorister og frihedskæmper. Ja. Også to virkelig hurtige begreber, men meget nemt kan sætte på andre mennesker. Da. Og der er mange, der kalder sig det ene, men måske virkelig er det andet omvendt. Altså, det, jeg synes, man skal kalde for noget andet. Ja, nu... uenig. For lige uenig. Ja, det er en pæn måde at sige det på. Ja. Meget uenig med dine bomber. Nu, når vi er ved det her med terrorister, og hvem er terrorister, hvem er ikke terrorister, nu vender vi til et helt andet land. Sri Lanka. Der er en forfærdelig borgerkrig, der var der for... tamilske tiger terrorister. Men vi skal lige huske på, at det var regeringen, som bombede tamiler inde i Green Zone, da de var blevet smidt derind, fordi det var sikkert, og så høvlede de bare raketter og missiler ned i hovedet på dem. Så jeg ved sgu ikke, hvem der er mest terrorister dernede. Det er det. Altså det er det, der er jo virkelig, man skal se det fra flere sider og sådan noget. Ja. Men jeg kan ikke se noget positivt ved sådan en som Erdogan. Ikke andet end, at han har bygget en masse infrastruktur, lavet en masse arbejde. Han har lavet alt det, Hitler gjorde dengang. Ja, det er ikke engang løgn. Det er det, han har gjort. Ja. Og er så i gang med også at få indført sig selv som evighedsdiktator. Ja, den er ikke helt god. Jeg synes ikke, den er god. Nej. Jeg kan ikke se noget positivt ved det. Nej. Hvis det så var, fordi han var god på billeder... Det er han ikke engang. Nej, der må man give Hitler. Han fungerede sgu på billeder på film. Det må man give ham. Han var god. Der var meget presence. Ja, altså han var til stede, når han var... Altså han var virkelig... Jeg føler at måske Erdogan, han tager en måske lidt mere dogne rute. Han er en doven Hitler. Ja, det er jo nemlig det. Ja, han. Men han har skægget til det. For søren der. Ja. Men han kan godt få lidt længere hår, og han har jo fået lidt grå hår. Altså, så vidt jeg ved, nu har jeg kun set Hitler i sort-hvid, men jeg tror ikke, han har grå hår, inden han... Det mener jeg ikke, nej. Inden han sagde farvel og tak for den her gang. Ikke voldsomt. Det kan da godt være i bunkeren der til sidst, hvor der ikke blev taget så mange billeder, måske. Der vil jeg da have grå hår i sjovt. Jeg kommer lige til at tænke på det. Det hele ringen bliver mindre og mindre. Ja. Så vil jeg sgu nok blive lidt. Der er en grund til, at han råbte så meget, tænker jeg. Ja, det ved vi ikke. Han var vel hissig. Ja, men han havde temperament. Det er rigtigt, vi ved ikke, om han råbte dernede. Ja, det var fordi, du har set der undergangen. Ja, det er gidsninger. Jeg ved ingenting. Jeg har i hvert fald ikke læst hans dagbog. Eller Eva Braun. Som jo var hans, eller ikke kone, men jo, men elsker. De nåede at blive gift. Ja, nåede de? Rygterne siger, de nåede at blive gift. Nå, okay. I bunkeren, lige inden de blev... Når tog det ikke sjældent ud? Jo, og så skød han skød panden for en sikkerhedsskyld. Nå. Skulle være sikker på at dø. Han gav også lige sin hund Blondie, inden han døde, inden han selv tog gift, gav han jo også lige den gift. Nå ja, det er faktisk rigtigt. Så det er glemt. Goebbels fik jo en læge til at give hans børn gift. Nej, er det rigtigt? Sovemedicin og gift. Så de lå og sov ind i deres seng, og så slog Goebbels og konen sig selv ihjel. Det er rigtigt. Ja. Virkelig usel måde. Ja, men hellere måske... jeg kan forstå Goebbels på den måde, at han vil nok hellere, at det var ved hans hånd, de dør, end det var russernes. Ja. Og der kunne ske forfærdelige ting med dem.
forfærdelige ting på den måde, at de kunne blive voldtaget, tænker jeg. Ja, fordi det var russerne, der var tættest på Hitler som sådan. Altså, det var dem, der var tættest inde i Berlin. Det var de første i Berlin, og det var dem, som tog rigsdagen. Ja. Blandt andet af mange andre ting. Det er godt, du skal være historielærer, Jesper. Tak skal du have. Jeg ved, det er synd for de elever, fordi de får rigtig meget 2. verdenskrig, og det har man i forvejen. Ja. Men de får nærmest kun 2. verdenskrig. Det eneste, jeg ved. Det er det eneste, jeg ved noget om. Skal vi ud og spille rundbold i dag, eller skal vi snakke 2. verdenskrig? Mod Fennoblade. Ja, Klipping. Harald Blåtand der. Nej, hvem var det, der gjorde danerne kristne? Thyregod, Danegod og Harald Blåtand? Nej, Harald Blåtand. Var det? Ja. Det er ikke kommet gamle. Det er i hvert fald, det er egentlig sjovt, du spørger, fordi jeg tror faktisk, at den gamle var den, der gjorde det, men det var Harald Blåtand, der slog fast. Altså, han skrev jo ligesom... Han skrev runestenen? Han skrev jo på Jellingstenen, at han var konge over alle danerne og gjorde danerne. Og det er du sikker på? Ja. For ellers så tror jeg, vi er i gang med... Sammen med ham og hans far. Og sammen til at rette til næste gang måske. Men det kan vi kigge på. Ja. Jamen, så tager vi den. Du siger, at det var Gorm den gamle. Nej, Harald Blåtand, der har skrevet på Jellingstenen. Ja. Harald Blåtand og Thyre Danegod. Det lyder sandsynligt. Lad os sige det. Det var lidt nemmere dengang. Den var jo lidt større. Det kan man sige. Tænk sig, hvis vi havde Norge og Sverige nu. Nej, men Norge kan jeg godt... Altså, det har selvfølgelig været lækkert med olien. 100%. Men nu, uanset hvad, så var Norge nok faldet fra. Hvorfor? Det er så lækkert. Det skete jo også med Sverige. De nåede fra en forfatning. Ja, okay. Jeg forstår godt. De var nået at falde fra under andre omstændigheder. Men det havde været lækkert at have Skåne, Halland og Blekinge. Men er du sikker på, at det var nået at falde fra? Prøv at tænke på, hvor nemt det ville være at komme til Bornholm. Men på den anden side, hvem skal betale halvdelen af Øresundsbroen? Lige præcis. Ikke? Det er jo også... Det har aldrig gået. Og hvem skulle så have mødt kronprinsen derude? Hvilken smuk dansk prinsesse skulle have mødt ham derude midt på? Eller en skånsk prinsesse have mødt ham derude? Du kan ikke huske, at kronprinsessen fra Sverige og kronprinsen fra Danmark møder hinanden og åbner Øresundsbroen, kan jeg mærke? No. Du kan du ej. Nej, det er jo okay. Jeg kan ikke huske det billede. Jeg kan heller ikke huske billederne, da Storebæltsbroen åbner. Nej, det var du ikke leve, mand. Jo, Hvornår er den fra? 94. Nå, jo, okay. Jo, så var du der i live. Det er da klart, der har du da lige været et halvt år. Ja. Nej, fordi der åbner de for togtrafikken. Undskyld. De åbnede for togtrafikken før, fordi de nåede at bygge tunnelen færdig, før de byggede broen. Nå, ja. Fordi togene, de kører tunnel under det første stykke. Nej, undskyld. Det kommer selvfølgelig an på, hvilken side man tager det. Men stykket fra Sprogø til Sjælland, der er den i tunnel. Det er nemlig rigtigt. Ja. Og du er god. Geografi. Bum. Jakob, har du noget, du vil sige, inden jeg siger tak for i dag? Jeg vil sige undskyld på Astrid og hendes romantiske forholdsvegne. Lige præcis. Og sige, de vil gerne sige undskyld for, at de kommer til at larme. De er lige gået frem og tilbage her, mens vi har optaget. Og vi vil gerne sige undskyld for, at vi måske har inkluderet dem i vores podcast, fordi det var ikke fair at gøre grin med dem. Nej, vi gør jo heller grin med dem, vi driller dem jo bare. Nå ja, jamen så undskylder vi ikke. Nej, vi mobber ikke, vi driller. Vi bodyshamer bare. Det kan jeg huske, det var de virkelig bodyshamer. Det var det, de bøllerne i folkeskolen, de altid sagde, at vi mobber ikke, vi driller bare. Ja, så er det jo fair nok. Der er jo ikke en anti-drille-kampagne. Nej, det er nemlig rigtigt. Der skal man jo veje sin ord. Og der var nogle af de hurtige typer der i folkeskolen, som var rigtig gode til det der med diplomatiet. Det må man sige. Det faldt så fra siden. Altså, det må jeg sige. Har du set pigerne fra bloggen i øvrigt? Eller prinsesserne fra bloggen? Jeg har ikke fået set noget af det efter siden sidst vi snakkede om det. Nej. På at sige. Du har ikke set afslutningen? Eller der, hvor de snakker om mænd? Det er så 3. afsnit. Nej, det har jeg ikke set. Okay. Er det godt? Det er meget, altså det er lige så godt som de andre segmenter. Men det er jeg synes ikke sådan noget godt. Jeg synes jo bare, det er skræmmende. Hende Simone, der er 16 år, hun er jo kæreste med ham Marek, som er 36. Og ved du, hvorfor hun er kæreste med ham? Ja, det er fordi hun blev voldtaget som barn. Ja, yes, godt videre. Ja. Det er hårdt at sige, men der må der være noget der. Må der ikke? Det kan det ikke være. Man kan det ikke. Jamen jeg ved det ikke. Ved du, om hun er blevet voldtaget som barn? Ja, det var der med i det afsnit. Nå ja, okay. Jeg mener, det første afsnit, der går de rundt i sådan nogle boligblokke. Det er sgu rigtigt. Hvor det er sket eller andet. Ja, det er rigtigt. Det er jo forfærdeligt. Det er virkelig forfærdeligt. Men jeg synes bare, at det er bare øv. Og man kan desværre godt genkende en del af det fra dem, der var i... Jeg kan godt huske nogle af de typer, der var der i min folkeskole. Ja. Okay. Både piger, men egentlig mere strenge. Fordi nu var jeg lige en dreng.
Så det var mest dem, jeg havde med det. Det var du dengang? Ja, også dengang. Okay, ja. Det er godt at høre. Der er lige nogle af de hurtige typer. Du er sikker på dit køn, det kan jeg godt lide. Ja, ja, det er jeg ret overbevist om, faktisk. Okay. Og jeg vil gerne kalde det sådan han. Det vil du gerne? Ja. Det er bare i orden. Hen, synes jeg er sådan lidt. Ja. Er det lidt for meget på en eller anden? Ja, det er det lidt. Det er sådan lidt at negligere, at køn findes. Lige præcis. Man skal jo ikke fornægte virkeligheden. Man skal jo ikke prøve at dække over virkeligheden. Det er jo, altså, det tror jeg ikke, der er noget, der bliver bedre af. Undskyld. Jeg vil jo gerne kalde cis-kønnet. Tak for i dag. Og så, okay, så magtprøver du den i. Okay. Ja. Det er fint. Det er fint!